Og det er ikke det eneste, vi har inde i dag, Bubber. Vi har jo faktisk et andet kor med, som måske er en lille smule ældre. Det har vi nemlig lige præcis, fordi jeres stemmer er jo smukke, og de er jo fantastiske på alle mulige måder. Men når man bliver en voksen mand, så skal I bare lige høre, hvordan det er at være kor som voksen. Er I klar, drengen? Ja. Godt, så fyrer I den bare af. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. I hate to leave you. I really must say. So good night, sweetheart. Good night. Sådan der. Cool, René, kom med mig. Cool, og tak til kollegaerne. Simpelthen så hyggeligt. Nu skal du simpelthen møde drengene her. Og det er jo René. Og René, han er jo blevet en voksen stor mand, der ganske vist sang godnatsang midt om morgenen. Men altså, når det nu er sagt, og det er gjort, så er det rigtig, rigtig flot. Så tænker jeg bare på, hvad skete der lige med din stemme? Fordi du har jo også været sådan der engang. Ja, min stemme, det gik jo i overgang. Ja. Det er i 14-15 års alderen. Så gik den fra at gå så lidt ned. Og være dyb. Og hvor dyb kan du så blive? Bare sådan cirka det omkring. Og nu kan jeg lige forestille mig, fordi vi har jo lige været næsten inde i mine stemmelæber, og de vibrerer vel? Ja. Er dine så, kan man sige, ekstra vibrerende, når du laver det der? Jeg tror, de vil. Hvordan har du fået dem så dybe? Ja, det var at træne. Så jeg har været korleder i 16 år, så det er sådan kommet med tiden. Jeg kunne kun synge bas i starten, men nu kører jeg også lidt tenor. Ja. Så. Prøv lige at høre det her. Jeg ved en lærkerede. Kom lige til første sætning. På din yndigste, fantastiske lyse stemme. Skal jeg synge? Ja, præcis. Jeg ved en lærkerede. Præcis. Prøv lige at gøre det. Jeg ved Nej. Prøv lige at høre, hvor lyst det er. Jeg ved en lærkerede. Sådan. Det skal være lige så lyst. Jeg ved en lærkerede. Nej, jamen det var da fint nok. Hvad gør du så der? Hvad gør du der? Jeg klemmer ballerne sammen, vil man også sige på Oxensprog, når der er børn til stede. så det kan lade sig gøre. Tænker I så over, at I skal på et tidspunkt blive lidt ligesom René? Ja, nej, ikke rigtig sådan. Jamen, der er jo ingen tvivl om, Ejgil, at du mister jo din lyse stemme på et tidspunkt. Ja, det gør jeg. Men altså, jeg tænker ikke så meget over, når jeg gør det. Hvad sker der så, når du gør det? Eller rent faktisk, så kan du ikke være med i drengekoret, vel? Eller hvad er det, der sker fysisk? Altså, min stemme går i overgang, så kan jeg ikke være med i drengekor, men så kommer man op i mandskor i stedet for. Okay, og det har du forestillet dig? Ja. Ja, selvfølgelig. Men altså, lige om lidt, så forvandler vi jo jer drenge til et vaskeægte drengekor. Hvad siger I til det? Fra mand til dreng. Det lyder spændende, hva'? Jamen, det er det. Det involverer ikke blod og sådan noget, vel? Ikke blod, men det involverer et lille instrument, rent faktisk, som jeg kommer tilbage til. Okay. Som jeg kommer tilbage til. Er du med på det? Det er et lille forsøg. Helt sikkert. Det er godt. Jamen, du kan se, at drengene har allerede fået instrumentet i hånden, og nu skal de jo ikke spille på ballonen. Nej, det er det. Men inden vi skal høre jer, det nye drengekor her, så skal vi der handler det nemlig om instrumentet i morgen. Det skal I glæde jer til. Præcis. Og så kan I faktisk gå ind på Ultra-appen og stemme om, hvem der skal synge en sang med heliumstemmen. Skal det være Bubber? Eller skal det være mig? Bubber? Eller mig? Det kan I gøre inde på DR's app. Det er Ultra-appen. Lige præcis. Og det der er i det er lige præcis som du siger her, som man også kan stemme inde på appen på, det er jo, kan man sige, balloner med helium. Helium er en luftart, der er lettere end luft, derfor svæver den. Og den gør noget ved de der stemmelæber, som vi har snakket om hele dagen. Det har handlet om stemmen, og det gør det så sandelig også her. Så her er det altså mandekoret, herrekoret, der bliver til et drengekor. Værsgo og indtag duften og luften. Og i morgen vil jeg så bare lige sige, mens det her sker, så kan man desværre ikke komme herind, altså hverken i morgen eller i overmorgen, men det kan man på fredag, og der kan du komme og sige farvel til os, inden vi drager videre ud i landet til endnu mere sommerferie. Jeg siger ikke mere, den findes på en hede, et sted som ingen ser. Og tag luft, og så kører vi igen. Og ungerne har du. Pipper, de har tunger, og reden er så lun. Tusind tak. Og herfra de vilde vulkaner,
Jamen, så vil vi bare lige sige så meget om, vi ses igen i morgen. God dag. Og i morgen, der er det jo instrumentdag. Instrumentdag. Det er det. Og vi har haft besøg af herrekoret, vi har haft besøg af drengkoret. Bare kom indenfor. Og nu skal I høre, mens vi slutter fuldstændig af, så tag lige en fælles, jeg ved en værkgrad, ind foran mikrofonerne. Og så er det fælles, så siger jeg 3, 2, 1, jeg ved. Jeg siger ikke mere. Den findes på en hele liste, som ingen ser. Tak for det. Tusind tak. Godmorgen alle sammen. God dag. Tak for det.